Hej alle sammen. I dag har jeg Mia med, og vi laver Best Friend Tag og skal svare på 22 spørgsmål om hinanden. Ja. Så vi går bare i gang. Første spørgsmål. Hvordan og hvor mødte I hinanden? Altså, det er 17 år siden, Ja. og vi blev bare gennem vores forældre jo. Ja, fordi at vores fædre var i mandeklub, eller hvad fanden de kalder det. Ja. Og så jeg var et par måneder, og du har været 1,5 år gammel. Ja, og så tror jeg bare, at vi er kommet hjem til en af hinanden, og så har vi bare været venner lige siden. Okay. Hvad er dit yndlingsminde sammen? Vi starter med Mia. Det kan du få lov at svare på. Den er svær. Det har nok været alle de gange, vi har leget med sådan en lille plastikgrill, da vi var små. Og da vi var store også. Hvor vi har taget noget morgenmad og cornflakes på, og så har vi kaldt det fiskeskæld. Og det har vi bare syntes var så morsomt. Ja, sidste gang vi gjorde det, hvad var det? Det var i sommers. Ja. Under Roskilde. Ja. Mit yndlingsminde. Der er mange. Men jeg tror, sådan, hvis det ikke skal være sådan et fjollet et, så til min konfirmation faktisk, da du holdt tale. Fordi det var lige før, du fik mig til at tisse i bukserne. Det var sådan noget. Og jeg havde ikke bukser på den konfirmation, men kjole, men okay, lige bare. Der var jeg godt nok... det var bare lige alle minderne i sådan en til. Det var alt det pinlige, der lige kom frem der. Yes, okay. Beskriv hinanden med et ord. Mærkelig. Psykopat. Fjollet. Det er... Ja. Tosset. Ja. Totalt barnlig. Okay. Hvad er dit drømmejob? Hvad dit er? Ja. Det må være make-up og artist. Ja. Det er sgu meget godt gættet. Ja. Dit drømmejob, du ved det ikke godt. Jo. Ved du det godt? Ja. Nå. Fuck. Dit drømmejob. Du har med matematik og sådan nogle naturvidenskabelige fag. Så er det nok noget derhen af. Ej, jeg ved det ikke. Det er noget folk sagtens kunne se mig som, for jeg altid at vide. Det kan de godt se dig som. Ja. Biolog. Ej, jeg ved det. Nej. Sygeplejersk. Ej. Tandlæge. Hvorfor ved jeg ikke sådan noget? Tandlæge. Tænker jeg ikke ved det. Ja. Men du kunne godt være tandlæge. Ja, det siger folk. Det kunne du godt. Hvad er dit yndlings make-up mærke? Mac. Guilty. Dit yndlings? Ikke har du det? Nej. Altså, jeg har jo bare lidt af hvert. Sådan, som jeg lige synes er spændende ud. Ja. Hvor jeg er sådan 100% MAC-pige. Ja. I hvert fald næsten. Altså, dit yndlingsmærke, det vil jeg så ikke engang vide, hvad var. Nej, det ved jeg ikke engang selv. Nej. Men hvem kan ikke lide Mac? Ja. Okay. Noget, der irriterer dig ved den anden person. Jeg tror aldrig, du har irriteret mig før. Nej. At jeg synes, at min lampe var mere værd, end du var. Nej, det var lidt tarveligt, men... Jeg tror faktisk ikke, der er noget, der faktisk irriterer mig ved dig. Nej. Det er ikke sådan noget med, at du er for fjollet eller et eller andet. Det er bare sådan lige tilpas. Ja. Jeg har heller ikke nogen ting, der irriterer mig. Okay, hvis I kunne tage hvilket som helst sted hen i verden sammen, hvor vil det så være, og hvorfor? Vi vil ud og rejse til sommer. Ja. Men hvorhen?
Altså hvis vi kunne vælge alle steder i hele verden, så ville jeg nok til Thailand eller Australien eller USA. Bora Bora. Jeg ved ikke, hvor det ligger. Midt ude i Stillehavet. Det er lidt ligesom Hawaii, bare bedre og varmere. Som paradisø. Ved jeg ikke. Det ligger ikke så langt fra USA, så vi skulle mellemlande i LA for at komme død. Okay, så USA og Bora Bora. Og så shopper vi. Det bliver dyrt. Ja. Ja. Ej, ellers. Ja. Yeah. Bora Bora, USA. Noget lignende. Giv den gas, paradisø. Ja, det kunne være hyggeligt. Ja. Det vil være godt. Fordi der også er varmt. Det kan vi godt lide. Ja. Ellers så kunne jeg godt tænke mig noget? at komme til Marokko igen. Ja. Det ville være sjovt. Ja. Ikke alene, tør jeg ikke. Nej. Og så tilbage til en af hotellerne, der hvor vi gik og plukkede blomster. Nede i haven. Og Mariehøner. Ja. Det er sgu. Okay. Vores favorite sådan inside joke. Fiskeskæld. Fiskeskæld. Det er fiskeskæld. Ja. Okay. Hvem er det længst tid om at blive klar om morgenen? Det er Lina. Det er nok rigtigt nok. Ja. Det må det være. Det må være mig. Favorit årstid? Din, det er sommer. Det må være forår. Jeg ved det ikke, også sommer, jeg ved det ikke. Jeg er sådan lidt splittet mellem sommer og vinter. Jeg kan hverken i forår eller efterår. Nå. Ja. Det er fordi... Sommer og vinter, det fandme også hver sin ende af skalaen, ikke? Men vinter er kun fordi, der får jeg bare så mange gaver, for der er både jul og fødselsdag. Når er det ikke i foråret, det er fordi, jeg tænker altid, at januar det er forår. Men din. Tak. Og din er bare sommer. Der har du også fødselsdag, så det passer meget godt. Nu kommer den frygtede yndlingssang. Vi har ikke nogen. Nej. Ingen yndlingssang. Nej. Okay. Den her, den er kun til dig. Ja. Hvordan er det at være bedste venner med en, der er afhængig af YouTube? Jeg synes ikke, det sådan er blevet anderledes. Det er bare hygge. Det Nu har du også snakket om det så længe, og du har altid, make-up har altid været en stor del af dig, så det er ikke som om, der er blevet ændret noget. Nej. Så Det det er meget normalt. Nu ser du mig også bare sådan på en skærm en gang imellem, ikke? Altså, Ja, det føles faktisk ikke engang underligt. Altså, nej. det føles bare sådan, Du er også vant til at se sådan nogle videoer på YouTube. Ja. Og det er så mig, der er på den skærm. Det er jo sådan lige meget. ja, det tænker man faktisk ikke så meget over, synes jeg. Nej. Okay. Høje eller flade sko? Høje til dig. Ja, jeg tror mere, at du er på den flade side. Ja. Jeg skal sådan tvinges ned i første det der, hvis... Og jeg går i den følge lidt til hverdag. Ja, støvlen. Er du sikker på, at du ikke er klar? Ja. Tyk. Gør det nok ikke? Jeg klæder det ikke ud. Nej, jeg gør det sikkert ikke. Vi er klar igen. Bukser eller kjole? Du er til bukser. Altså, jeg ser dig altid med bukser på. Ja. Men jeg tror, det er kjole. Ja. Kun fordi jeg ikke kan have kjole på hele tiden. Ja. Folk ville jo kigge mærkeligt, hvis jeg kom i godt lange kjoler i skole. Ja. Yndlingsdyr. Hund. Hund. Godt i hunden. Ja, vi elsker hunde. Ja. Vi spiser dem. Nej. Okay. Hvis dit hus brændte ned, og din hele familie, det var altså, Og hund. ja, vil være okay, hvad vil personen så tage som det første? Og Din make-up. ja. Mia, er det hendes notater? Nej. Ja. En computer. Nej, det tror jeg ikke. Den ville jeg faktisk have svært ved at leve uden også. Min computer. Ja. Jeg synes, jeg mistede alt det. Jeg er faktisk ikke sikker på, hvad jeg vil. Til billeder måske. Ja, nogle familiebilleder. Jeg tror jeg også, du er meget med billeder. Jeg har ikke et eneste billede. Der er ikke nogen personer, jeg kender på mit værelse. Hvor du var sådan 20.
Jeg billeder over det hele. Ja. Ja, og jeg vil tage min makeup. Okay, komedie, gyser eller tøsefilm? Tøsefilm. Både og. Det er en af dem, der er en til. Ja, du siger da forhåbentlig ikke gyserfilm. Jo, det er det så nok. Jeg elsker gyserfilm. Hvad var de der igen? Komedie, gyserfilm. Du er også Chick til flick. tøsefilm. Chick flicks. Ja, og det er jo virkelig ikke engang, hvorfor der ikke valgt action, fordi så er det helt klart den. Altså, Captain America, Avengers, James Bond, jeg kan ikke lade være. Det vil jeg altså meget hellere se. Nå. Blackberry eller iPhone? iPhone. Blackberry eksisterer jo nærmest ikke her. Nej. Yndlingsfilm? Det ved jeg ikke. Altså, jeg har ikke nogen selv, tror jeg i hvert fald. Mean Girls? Ej. Den er altid god i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad din yndlingsfilm skulle være. Jeg er faktisk også selv til. Altså, jeg kan godt lide James Bond, men jeg kunne ikke vælge en. Men jeg kan også godt lide Avengers og Captain America. Og Iron Man. Nej, jeg skulle ikke bestemme. Nej. Jo, Avengers, fordi så er de alle sammen nu. Det må blive Avengers. Jeg ved ikke, hvad det er for en film. Okay. Noget mærkeligt, den anden person spiser. Jeg tror ikke, du ved, hvad jeg går og spiser. Nej. Det ved jeg ikke. Spiser du mærkelige ting? Det synes mine venner. Eller dem, der ser mig spise mærkelige ting. Jeg kan godt lide banan med Nutella. Den tror jeg godt, vi kan blive enige om er mærkelig. Ja. Sådan lige skære bananer ud i skiver, og så lægge en klat Nutella ved siden af, og så døbe i. Det smager så godt. Det har jeg aldrig prøvet. Men det smager godt. Noget mærkeligt, jeg spiser. Grøntsager. Nej. Mærkeligt, du spiser. Kan du lide marcipan? Jeg spiser det ikke. Nej. Det er mærkeligt noget at spise, vil jeg sige. Det er fordi, jeg ikke kan lide det. Jeg kan godt lide de der Bucklers chips, ikke? Med rejost. Det er lidt mærkeligt. Har vi noget, der matcher? Jeg tror, de Vores vil tage- bikinier. Det er engang løg. Vores bikinier fra Victoria's Secret. Shit, vi skal flashe det til sommer. Der er vi rundt i samme bikini. Ja. Ja, det er engang løg. Har vi slet ikke mere? Vi har vel noget MAC, tror jeg. Ja, så er det make-up. Ja. Vi har de samme lipstifter. Ja. Up the amp. Hvad er dit tv-show? Det var sidste spørgsmål. Yndlings-tv-show? Du kan godt lide det der med de der lidt mongoler med kærlighed og sådan noget. Ham der har fiskehud. Pas på, hvad du siger. Du gør nogen her sove nogens følelser. Nej, er det ikke sådan noget? Jo, hvad fanden? Hvad er det hedder? Jeg kan godt huske melodien til det. De uperfekte på DR3. Er det? Ja, det hedder det. Nå. Ja, det hedder De Uperfekte. Det kan jeg godt lide at se. Kan du lide Paradise? Nej. Ser ikke lortet. Så jeg gætter på, det er det, jeg skal gætte på. Jeg synes, det er underholdende. Det er meget fint den gang imellem. Jeg kan godt lide at se uperfekte mennesker. Får jeg det bedre med mig selv. Ej. Det var ikke ondt ment. Jeg synes bare, det er spændende. Man lærer lidt om livet. Man lærer at værdsætte livet lidt mere, tror jeg. Og at man ikke har en eller anden forfærdelig sygdom eller sådan noget. Ja. Der Der gør, har at man- lidt værre end en selv. Ja. Godt være, at man lige vågner op med en bums en dag. Sådan. Ja. Kunne Men godt der er- være værre Men ting. der er værre ting, ja. Det kan jeg godt lide at se. Ja. Så føler jeg mig så klog. Eller, nej. Altså, jeg føler mig klog, når jeg ser Paradise. Ja, det tror jeg, alle gør. Yes, det var... det var det. Og så må jeg meget gerne
like, subscribe og kommentere, hvis I synes, det var sjovt at se med. Og så ses vi bare næste gang. Hej!